Felix! Felix, hvad fuck laver du? Felix! Felix! Altså, kunne man egentlig ikke bare få ham til at pisse op ad et elektrisk hegn, og så dør han? Felix, skal du ikke fucking pisse? Jo, jeg skal faktisk virkelig pisse. Okay, prøv at komme herover. Der er et virkelig godt sted, sådan der er sådan et hegn, og det kan du bare pisse op ad. Og det er virkelig sådan, så kan du bare sådan vise foran af dem, der er ældre. Det vil jeg fandme gerne. Bare lige sådan der, og husk at ramme hegnet, Felix. Husk at ramme hegnet. Ja. Det går ikke. Han kan ikke pisse, når folk de kigger. Det var pisse, Felix. Nej, jeg kan ikke nå. Jeg kan ikke pisse, når andre kigger. Der må være et eller andet. Vi kan slå dem ned med en kølle, og så kaste dem ned for taget. Din mor er grim, og hun er en havnekælling fra Horsens. Det går jeg altså ikke, altså. Jeg synes jo sindssygt hurtigt reflekser, som man har gået til at tage rundt i sådan, hvad, 6 år eller sådan noget. Du kan tro nej. Men altså, så kunne vi lige så godt bare spise ham, når han sover. Fy for helvede, William, du har godt set, hvad han æder. Han spiser jo som en gris. Hold da kæft, det ser lækkert ud. Vi skal bare bede om. Ved du, hvad jeg synes, vi skulle? Jeg synes, vi skulle give ham en pille, så han skider sig selv ihjel. Den er fejlfri, den plan. Der kan ikke gå noget galt. Her, Felix, jeg lavede en kvæde til dig. Jeg ved, du er kvæde. Værsgo. Jeg skal fandme lige smage. Ej, det var sgu en god nok kvæde. Ja, jeg skal virkelig skide. Ej, jeg skal virkelig fucking skide, mand. Fylde din bøsse, er du klar på rundt 2? Hvad helvede? Er han død? Fuck, hvor nemt.